Tynejagten, der er nok det er der tv-vis, det gider, så er der fodbold, det gider jeg ikke, så er der koncert, det gider jeg heller ikke, men der må ske noget igen. Flyt dig, jeg gider ikke, lad nu fære, du kan ikke være, lad nu fære med det, hvor nu fære. Nej, det er for børn. Ja, far, please, lad mig gå. Jeg forstår ikke, hvorfor du er så kold imod mig. Jeg vil du ikke have det her sådan diadem, jeg brugte hele weekenden på at lave det kun til dig. Hvad synes du om det? For jeg har brugt hele weekenden på det, så jeg tænkte, du kunne da godt tage. Hvad du har kastet med juice på mig? Yes. Jeg ved, hvad der kan gøre mig glad igen. Hvad tror du, mon det kunne være, var min kære? Jeg vil bare bede at gøre det et andet sted, for det er jo offentlig grund, og det er bare... Jeg knaller, hvor jeg vil! Jeg får! Jeg tror godt, jeg kan gætte mig frem til, hvad det var, du tænkte på. Ja, så... Kan du det, sukkermås? For jeg bliver lige pludselig ellevild. Det burde du skal også være. Så? Jeg tror gerne, du vil have lidt... Hov! 12 seconds later. Fuck.